Også velkommen her til. Der smider vi en rød grød med en komfræssoupé ind til jer. Og jeg kan allerede nu sige, at den røde grød, det er verdensklasse. Skål! Skål! Og velbekomme! Altså, vi har været væk fra hinanden i lang tid, jo. Og vi er jo en stor familie i det her netværk her, så vi har jo selvfølgelig savnet hinanden, jo. Og det er jo fantastisk, at vi kan komme herop på Anarkist og drikke en bajer sammen og se noget fodbold sammen. Endelig, det er jo det, vi har passion for, det er derfor, vi er. Det har været fantastisk, at vi kan få nogle af fansene på stadion i dag, fordi de skal være med til at bakke holdet op. Jeg har fået lov til at komme til Danske Bank i dag, og det har været en kæmpe fornøjelse, fordi vi jo stadigvæk kan få lov til at mødes og være sammen i det forum, som hedder fodbold. Man kan næsten regne ud, at vi har været i en form for underskud i op til flere måneder, at vi nu kan begynde at mødes lidt flere, og endda i sådan nogle lokaler som det her, som er næsten bygget som et ministadion, kan man sige. Det synes jeg jo, det er helt fantastisk. Vi har virkelig gjort det godt. Det er et godt værtskab. Ligesom at være på stadion, man har set skyboxen. Vi har fået nogle rigtig gode snakke henover på bordet, så faktisk en rigtig god oplevelse. Til trods for, at jeg er ny i netværket og allerhelst er selv på stadion, så synes jeg, at det her det har været en super fed måde også at mødes på. Sammen. For klubben. For byen. For altid.